De løber fra os, Frank. Der var den! Ja! Hvordan får jeg den op? Ja, tak! Hold kæft, det er godt! Det er tidlig morgen ved Tusårgård Put & Take ved Karup. Godt 100 fiskere gør sig klar til at slå Frank Sjøgren og Peter Friis i fangstgarantis 10 års jubilæumskonkurrence. Kom så, Frank! Ja, men jeg kan ikke løbe troende med den der. De løber fra, Frank. Ja. Jeg er ikke 20 år længere. Nej. Jamen, velkommen til Tusårgård. Klokken den er sådan lidt i syv. Sådan en forårsmorgen her. Der er konkurrence. Det er 10 år siden fangstgaranti startede. Hvad er det, det går ud på det her? Jamen, det er en almindelig potentiel konkurrence, men det er jo 10 års jubilæum, så der er sat over 1 ton fisk ud herude. Og 1 ton fisk, det er altså sygt mange. Så det bliver fuldstændig sindssygt. Og så skal man jo tage sin bedste makker med. Har du taget din bedste makker med? Ja, og Frank har taget sin med. I plejer jo at konkurrere. Hvordan bliver det at være på hold med hinanden? Jamen, altså, der er jo ikke mere end at... Altså, nu vi er på hold, men... Men altså... Der må stadig være en taber i der, er det ikke det? Skal vi? Med noget regnorm. Vi har prøvet børsteorm, og vi har prøvet sandorm. Altså, regnorm, det er ultimativt ulækker, fordi det der problem med regnorm, det er jo, altså, de kan faktisk formere sig, så du kan faktisk ske at få... Børnorm. Hvad med den der? Hvor kasse, du kan klippe? På parkeringspladsen et stykke fra søen venter der Frank og Peter en overraskelse. Så er vi sgu klar. Morten Stamm Mikkelsen og Lars Bo Christiansen var faste værter i de første 4 sæsoner af Fangstgaranti. Lars Bo var altid klar med gode tips og tricks. Det er en uovertruffen god skumflue på en skala fra 1 til 10. Det er altså en elver. Og fiskejokes. Og det skal selvfølgelig have en vittighed. Hvordan man får en fisk til at grine. Man kommer den i kildevand. Nogen husker måske bedst Morten som jada-manden. Jada! Så er vi i gang, Morten. Jeg laver lige snigeren hurtigt. Eller som ham med den temmelig tvivlsomme fiskemoral. Så da fangstgaranti nu har 10 års jubilæum, skal de selvfølgelig inviteres med. Men det ved Frank og Peter ikke endnu. Der var det bare noget andet, dengang vi var med. Det var det. Så... Niveauet var højere. Præcis. Det var langt højere. Står de her kloge i grej og udnævner sig selv til favorit. Og... Men vi tænker, at vi skulle finde nogen, som I trods alt måske som minimum kunne slå, så vi har inviteret et par gutter, der kommer der. Ja, det her der er konkurrence. Hold kæft, mand! Det er løgn! Det er rigtigt. Nu har vi set det program de sidste 5-6 år og tænkt, nu må det fandme være på tide, der kommer kvalitet ind i det igen. Ej, Morten, kæft, det er godt. Har I hørt om konkurrencen? Hvad? Altså den interne, som ja, det går I vel også med i. Hvad er konkurrencen? Jamen, hvis man ikke vinder, så har vi regnorm med hvidløgsduft, og begge mand skal bide sådan en over i 2 stykker. Og så må man selvfølgelig gerne spytte den ud igen, hvis man ikke er derhen, hvor man spiser den. Så... Men det er med hvidløg. Ja, det er jo næsten ligesom at spise pizza, bare en lille smule anderledes. Italien. Skal vi ikke sige, nu skal vi lige reagitere sådan noget der, og så laver vi lige konkurrence aftalen. Ja, ja. Ja, det er ikke sket noget, kan men det er godt at se, ja. Vi regner med, at I får kæmpe baghjul. Det er nok 2 år siden, det har været luftet sidst. Ja, men der er der hjul på de 2 af stængerne. Præcis. Altså, men den her stang er kun en halv, så du kan faktisk se, at jeg har 2 stænger. Og så den her. Og 2,5 stang. Nå! Vi er i tvivl om, om det her hjul virker, og det her, det sidder fast. Så hvis du gider at kigge på det, Frank, så går vi lige op og bliver skrevet ind. Ja. Okay, så kan jeg lige få navnet igen. Ja, Morten. Det er ham, der er holdkaptajn, eller skal jeg skrive? Ja, det er helt klart. Det er helt klart. Frank, gjorde det sådan noget ved lysten til at vinde, at der kom nye folk på banen? Ja, altså, jeg vil sige, det gjorde da min optimisme for at vinde noget bedre, fordi at, jeg tænker da, at hvis jeg nu han har forbedret sig sådan cirka 100% siden, for 10 år siden, så har jeg i hvert fald super gode vinderchancer i dag.
Så det skal nok blive godt. Og det fede er jo så, hvis, når han fanger den første fisk, så går det jo en halv time til en time, for at den overhovedet får den af krogen jo. Så der er jo altså, der kommer nogle gode buffer ind der. Så det skal nok blive godt. Jeg ser glædeligt på det her. Men det er jo en fed overraskelse. Det er sgu, det er helt vildt det her. Er der et dammbrud i nærheden? Ja, det har vi lige på den anden side. Hvis det kommer til at knive. Præcis. Kan, Søren, er det sådan, hvis, vi kan se, vi er ved at tabe? Altså, kan vi skaffe sådan 6-7 kilo et eller andet sted fra? Og lige stik snutten i dem her. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Den prøv at, jeg synes jo også, jeg har registreret inden for de seneste år, at du altid, Frank, prøver at finde mulighed for at snige dig udenom en tur i vandet. Nå. Så jeg havde egentlig tænkt, at vi skulle have en tur i vandet på højkant. Altså, er vi så ude i, at den er os to, der taber, ryger en tur i baljen, eller hvad? Ja. Okay. Og på færre fis, fisk fanget i munden og alt det der? Ja, altid. Altid færre. Jeg tror lige, jeg skal op og snakke med Søren om noget overvågning og sådan noget. Er det ikke rigtigt, at han stiger sig udenom? Jo, når, når der er vand på højkant, så er det som om, sidste gang røg jeg jo i, ja. Selvom jeg egentlig fangede den største. Reglerne er, at man må bruge én fiskestang ad gangen. Man må gerne have flere med ned ved søen, men kun én i vandet. Når man fanger en fisk, får den til og med i konkurrencen, skal den være groet i munden. Og så er det flest kilo? Det er flest kilo, ja. Så det er jo det, om man skal gå efter at fange en ordentlig basse oppe i Storfangersøen heroppe og sige, den tæller virkelig godt, eller om man skal have fat i fem små hernede og sige, de bliver vist til flest kilo. Fiskeri, så... Forstand os! Sådan. Ej, nej. Og det er bare, Frank, så lader du den bare lige synke lidt. Ja, præcis. Bare lige lader den ligge i... Jamen det, ja, det er godt, du lige fortæller, hvordan jeg skal gøre, nemlig. Nej. Hold da op. Der er altså nogen, der fanger noget. Jamen, det er da der, vi skal over, Morten. Ja, er det ikke det? Jo, det. Prøv lige at se det der. Der sker der ingenting herover i forhold til derovre. Der er ikke rigtig plads, er der det, Lars? Nej. Men prøv lige at se. De kommer jo løbende. Jamen, det er helt med vanvittigt. Med den ene store fisk efter den anden. Det er helt sindssygt. Hvor gik de der to andre egentlig hen? De gik over i storfangeren. Går han over, hvis det ikke skrunder mig, så går han over og tilbyder en 2.000 kroner for at købe en fisk nu. Den skulle ikke være til salg, den der, vel? Den er ydermame, der er den her. Den er stor, mand. Ja, det var da helt åndssvagt. Fik du da lige møvret ind der morgen? Der var, jeg synes, der var en åbning. Fisker du ikke? Lige. Nej, hvad? Jeg rendte bare med hænderne i lommen. Kom nu i gang. Og lad os bruge. Jeg kan også godt lige. Nu har du jo ikke det store på spil. Hvad? Nu har du jo ikke det store på spil. Nej. Så jeg tænker, men igen, at, så sker der det, at der er nogen, der står og laver en konkurrence, mens jeg ikke er der. Nej. Der ramte jeg træet. Sidder du i træ, morgen? Nej, nu jeg fik den sådan lige hævet ud. Men prøv at høre. Det vi gør, det er lige meget, om det er dig, der fanger, eller mig, der fanger. Så er det mig, der vejer fisken. Ja. Aftale? Modtaget. Det eneste, dagens eneste mål, det er at få Frank i søen. Jeg ved ikke. Hvad de tager dem på. Jeg har faktisk aldrig rigtig vidst, hvad de tog fisk på. Det er nyt. Sådan. Morten, det er 10 år siden, det startede det her program her. Ja. Hvor længe er det siden, du har fisket? Jamen, hvornår stoppede jeg? Det ville være 6 år siden. Så, ej, jeg har faktisk været ude 2-3 gange, siden jeg stoppede med programmet. Men alle 3 gange, det har været sammen med Frank. Så det er ikke fordi, jeg har brølvarm. Men må ikke, vi vinder alligevel. Jeg synes, Frank og Peter, de plejer ikke at være overbevisende, når de er afsted sammen. Har I nogle tricks i sådan vognen? Ja. Vi har selvfølgelig et lille arsenal af tricks med. Nej! Hvad laver du? Jamen, nu har vi jo fisket i et kvarter. Og den største, der er på papirene indtil videre, det er en 8,7 kilo. Så det er en god stor basse, der allerede er hævet op. Findes de større i søen? Det gør de, ja. Vi skal op over de 9 kilo for at fange den største. Hvad hedder det? Er det dig, der har fanget den der? Nej,
Nej, det er ham derovre. Det er mig. Er det dig? Ja. Ja, fordi jeg har en konkurrence med Frank derhenne. Og hvis jeg kan se sidst på dagen, at den begynder at smuldre, må jeg så bare lige låne den i 5 minutter, ja, det er din fisk. Godt. Det gør du bare. Super. Det er mit... det er min sidste udvej. Vi henter den senere. Vi er nødt til at... Frank er for... Han er for skeptisk, så det duer ikke at vise ham den nu. Det skal være sådan noget sidste øjeblik, så låner min, så løber op til vægten, så han ikke kan nå at tjekke, den ikke ligger ved os. Godt. Men jeg tror nu altså heller ikke, de har fanget noget derovre endnu, Morten. Så. Nu kommer de der to baryler. Der er frejen forbi. De kommer så heldigvis ikke slæven med noget. Jeg tror og håber da på, at de er fanget lige så meget, som de har. Eller hvad man skal sige. Frank. Ja. Største fisk, og det er vandet. Og der er ikke nogen måde, man kan snige sig udenpå, udenom i dag. Og det er krogt i munden, og det er hernede fra, og det er fra en køletask. Nej. Og største, største fisk, er det vægt, eller? Ja, det er vægt, ikke også? Det er vægt. Det bliver vejet. Det er vægt. Og det er den, der fanger den... nu siger du største fisk i vandet, altså den, der ikke fanger den største fisk på i vandet. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja. Jamen selvfølgelig. Det er man ved. Jamen, ellers så laver du det om igen, jo. Ja, ja. Ej, nej. Vi er og det ærlige. Har vi på... Vi spiller ærligt. Det var godt. Man kan godt lige tage en kop kaffe. Ja. Vi er rimelig sikre på, at vi nok skal hive den hjem, Frank. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Jeg har lige haft et reelt hug igen. Ja, selvfølgelig. Frank. Ja. Du prøv lige at lade den sænke. Bare lige lade den falde i en sekund mere, og så et ekstra spinstop. Vi er bare så træt. Ja. Det er gratis tip. Her må du ikke tage den, har du. Kaj, prøv da at skifte. Blink. Altså, nogle gange tager man sådan gået og tænker, hvad var det egentlig, jeg mindst kunne lide ved Morten en gang? Det vælter bare frem. Lars Bo. Mm? Vi tager over. Der er ingen, der fisker i jorden. Nej. Den er med. Det tænkte jeg også. Så om til... Vi går en tur. Vi går en tur i jorden. Vi kan vel godt blive enige om, at fangstgaranti er blevet markant dårligere de seneste par år, ikke? Efter... Jeg synes ikke, det er blevet markant dårligere. Men lidt. Du står her og spiser bass, og skulle du ikke fiske? Nå, men jeg har fundet ud af, jeg har ikke så travlt i dag, fordi det lyder til, at Morten og Frank, de kører deres egen konkurrence. Og det lyder til, at jeg er ude af cirklen med at komme i vandet, så jeg tænker, jeg vil nyde dagen. Måske fange en god fisk og komme med i konkurrencen heroppe. Og så tror jeg, at jeg vil lade de to køre løbet med at bade. Den, der lever stille, lever godt. Lige præcis. Jeg synes, jeg har haft imponerende præcis i kast i dag. Altså, du har jo ikke hængt fast i noget endnu morgen. Nej, og jeg har haft flere kast, hvor det sådan har ligget, altså du ved, lige 5-10 cm fra bredden. Ah, 20. Hvor har du fanget sådan en hen? Lige om. Jamen så... Hvad ser du fangstgaranti? Ja, det gør jeg. Vi er enige om, det var en lille smule bedre i gamle dage, ikke? Jeg synes, det er stadigvæk godt. Det er okay. Det gamle var takken bedre, ikke? Det vil jeg godt sige. Vi har direkte adgang til Peter og Frank på den her. Peter og Frank, kan I høre mig? Ja, hvad siger du? Jeg står bare lige med en stor fangstgaranti kender, som lige har vurderet programmerne, sådan de gamle programmer og de nye programmer. Og vi er enige om, at de gamle programmer, de er jo markant bedre end de nye. Er det, nu du får ham lige på linjen her. Jamen, jeg er enig. Så, og det... hvor mange penge har du så fået mommy for det? Der er ingen penge i det her. Det er fuldstændig uopfordret. Jeg kommer hen til ham, så siger han, det er sgu da dig for fangstgaranti i gamle dage. Det var noget bedre end i dag. Så I må lige stramme lidt op. Ej, de gamle programmer, de var bedre, Morten. Ja, de var markant bedre. Ja. Morten, jeg står heroppe på skolefraktionen. Der er ikke nogen, der ved, hvem det er. Det gør de der heller ikke. De er for unge. Nej, det må ikke ske, det der. Nej. Jamen, den kan nå gå. Eller du er presset, Morten.
den kan nå at gå af endnu, den der. Ej, hvor er det irriterende, det der. Hold kæft, mand. Er den stor? Det er jeg bange for, at den er, Morten. Men det er jo en tynd stang, det der, så den kan jo nemt, den kan jo bøje sådan der lige meget med en gubi, eller... Du skal have hjælp, Frank. Jamen, nej, det skal jeg jo ikke, fordi man skal selv nette den jo. Ja, men det her er net. Jamen, det er fair nok. Skal man selv nette? Ja. Ej, den er vild, den her. Det havde jeg ikke hørt, det var en del af det. Så har jeg ikke chance for at... Stille og rolig, Frank. Det er meget stille og roligt. Ja, jeg tror altså, den er stor, den der, Morten. Det... Der er en basse til den fisk omkring, der lige kan komme til at få fat i linen og skåre den over på en eller anden måde. Nej, jeg håber faktisk, Frank. Altså, selvom jeg gerne vil have dig i vandet, ja, den er fin, så, den så der håber er jeg for dig, du får den ind. Ja, det må vi give ham. Ja. Jamen, den skal jo ind først. Ja. Jamen, den er fin. Men den er ikke. Morten, du skal ikke komme så tæt for vandet. Den er lidt, den er lidt bange. Den er ikke så stor som nogen af de andre. Nej. Så det handler om at låne den ene, der er større. Ja, det er absolut ikke en af de største fisker. Nej, det er det ikke. Den har du fortjent, den her, Frank. Det synes jeg faktisk også, jeg har. Du havde også, Frank, da vi begyndte med at lave fangstgaranti, der solgte du dig selv på, at du nærmest var Danmarksmester i fiskkonkurrence med 18 sejre eller sådan noget. Ja. Og siden der har jeg været til 3 fiskkonkurrencer med dig, du har fanget 1 fisk i alt. Så det er sådan set fint nok. Jamen, det er fedt, du motiverer mig nu, det skal du da. Frank med hans mental træner. Der var det! Ej, der er det! Sådan. Fuck, den er også over 4. Ja, fuck, det er godt! Ja! Jamen altså. Hold kæft, det er godt. Morgen, vi skal til at gøre noget. Ja. Du hjælper det. Nu hjælper det jo ikke engang at gå i børnesøen. Det er jo helst den strategi, vi har planlagt. Åh, den sidder bare helt ude, den gør. Whoopty. Lige meget. Kæft, den er stor, ja, det er lige meget, den er kommet ind. Ned ad vejen ind. Ja, det tror jeg nok, du skal. Jeg har set, de løber, når de vejer dem ind, Frank. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at se dig løbe. Jo, men man kan jo ikke løbe med sådan en stor fisk. Fik jeg det lige pludselig meget bedre. 5, 7, 8, 5. Åh! Ja, det var sæt for godt til mig. Er det jo godt, den der. Det er trængende til. Jeg har lige fået nyheder om, hvor den største fisk den ligger. Den ligger dernede i enden dernede. Der er en, der har en på over 8 kilo. Så hvis vi mangler en, Morten, så skal vi ned og snakke med ham. Ja. Det er godt, mand. Tillykke med det, Frank. Tak. Nu har jeg en. Frank. Yep. Ja. Han står lige der, hvor Frank han tog. Nej. Vi er altså uhjælpelige på næste igen, Morten. Det er håbentlig, vi er nødt til. Vi er nødt til at have ændret vilkårene for den her konkurrence. Okay. Skal jeg lige hjælpe, Peter? Nej. Ja da! Tillykke med det. Jeg tror, den er 5-8, Frank. Ja, det kan godt være. Morten, de har taget 2 fisk lige præcis der, hvor vi stod. Hvad gør vi? Vi kunne jo starte med at begynde at fiske. Det kunne vi. Hvor er din fiskestang i grunden? Den er pause. Hvad så, Morten? Den er flot. Den er flot. Tillykke med den, Peter. Tak. Hold kæft, mand. Flot. Ja, sted det går. Så er vi ved at være varme. Ja. Den er god at varme op med. Vi går op, og så får vi en kop kaffe, og så lægger vi lige en strategi. Ui. Ja. Pris, hvad vejer den? 5,75. Hvad vejer din? Ej, det passer ikke. Den vejer 5,4. Er det rigtigt? Ej, det var fandme flot. Det var godt nok folk farvet. Ja, det var væsentligt flottere end din. Det var i hvert fald væsentligt mindre. Altså, jeg tror, den er fejlkroget, den her. Den ræste afsted lige, da jeg fik den på, og
Ja, det er altså, hvad der sker. Jeg havde ikke engang set den hernede, og den tog den nærmest i spinstop, så jeg ved ikke rigtig lige, hvad der er sket, men jeg har i hvert fald en fornemmelse af, at det her ikke rigtig tæller med. Jo, ved du hvad? Jo, det gør det sgu. Ellers så skulle jeg lige have haft den her ned, så den kunne få den, altså tage den i munden. Ja. Nu har vi den. Jo, den er sgu god. Ja, det er den. Den er... I begynder da, altså dig og Frank, sådan som hold, ja, ja, I begynder da at være med i kampen. Gør I ikke det? Nej, vi ikke. Men det er på... 3 kilo. Det batter da lidt med dem her, ikke? Altså, I er deroppe på omkring 15 kilo nu. Morten, ja. Du ved godt, de har fanget 3 fisk nøjagtigt der, hvor vi stod. Ja, præcis. Det var vores spot, det til her. Starten. Du vil jo ikke. Ja, det er voldsomt frustrerende. Og du havde faktisk et hug. Ja. Ja. Og så vælger vi at... Og gå. Og gå. Og 3 fisk. Og det siger vi tak. Ja. Det var så lidt. Det er godt. Ja, tak! Tillykke med den. Ej, det var godt nok noget fint, da. Faldt krogen lige ud der, Peter? Ja, ja. Ej, linen den sprang faktisk. Sådan. Han er så meget bad ude nu. Ja, det er en fin en. 4, 8, 7, 5. Hvad er status? Hvem fører? Hvor stor er den største? Den største, det er jo stadigvæk den der på 8,75. Det er hold 14. Men de fleste kilo, det er jo godt nok nogle kendte hoveder. Det er jo Frank og Peter, der er gået hen og fanget 3 store fisk. Kæft, det er store fisk, det er. Det er flot fisk. Det må vi også give dem. Ja, ja. Vi satte jo en tons ud i går, og indtil nu der er der fanget 299 kilo. Så der er stadigvæk godt med fisk at tage af. Men det er helt sikkert, at fiskene gemmer sig lidt nu, fordi de får smidt meget i hovedet, og så det bliver sværere. Frank? Ja? Vi ligger nummer 1. Det er da ikke rigtigt. Det er rigtigt. Morten, hørte du det? Hvad? Du skal ikke være ked af, altså det er jo ikke... Det er jo ikke bare fordi I er bagud. Nej, nej. Morten, team 801 ligger som nummer 1. Team 801 nej, nej, nej. Ligger nummer 1. Det er løgn. Ligger I nummer 1, Frank? Hvem fanden har stjålet mit blink? Nej, nej. Morten, jeg ved ikke, hvorfor jeg mistænker dig for det. Og ærligt, jeg vil ønske, det var mig, der havde fået den idé. Men det er det faktisk ikke. Nej. Så det er nok en af dem. Nå, men vi får konkurrence fra en eller anden. Hvem fanden har taget det? Det vil jeg ikke sige, der er genialt tænkt. Ja, det er godt set. Det må jeg sige. Du har simpelthen fået unge i din blik. Man skal jo lade være med at gå fra sine ting. Nej. Nej, det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. De kom godt fra land, jo. Og det værste er, at det var jo her. Lars Bo og jeg havde jo spottet og erobret lige præcis den her plads fra morgenen af. Og så... Og så fejlede de. Ja, nej, så er vi flinke. Så giver vi dem lige videre til nogle andre, ikke? Og så får de kilet sig ind. Men vi må... Så, altså, det er faktisk... Jeg mener faktisk, der er uklarhed om konkurrencereglerne. Så, nu er der... Ja, det er også en fang. Nu er der godt TV. Frank, er du ved at sætte drag op? Ja. Hvad, Morten, er vi ved at være presset? Ja, det må man fandme sige. Skal vi til at have fat i de der grimme aftaler? Kan vi? Har du ikke? Vi er nødt til at gøre et eller andet. Ja. De kan jo ikke bare rende af med det hele. Det er det. Nej. Kan vi? Vi må gøre noget. Der sker et eller andet i løbet af den halve time, tror jeg. Så kommer jeg. Perfekt. Vi dukker op. Perfekt. Ja, godt. Er det noget, du skal have hjælp til? Eller? Jeg tror. Jeg skal bare forholde mig passivt. Du tager bare stille og roligt. Sådan. Og jeg har ellers taget... Prøv at se mit hemmelige våben. Og det er Vesten. Prøv at se her. Ja. Alle rufløsfiskerne, de har jo et... De har jo sådan en fiskevest. Jeg ved ikke, om jeg kan få lille til mig, om det var børnens størrelse. Prøv lige at se her. Jeg kan ikke rigtig se nogen storefangernåle på dem, synes jeg ikke, Morten. Nej, for dem? Men det er nok det her. Ja, det er nok. Så er det alvor. Nu kører vi. Ja, præcis. Vi Men vi snakkes bare ved.
Lars Bo, jeg er jo gået i jeg er gået i profudstyr nu. Du er gået i hvad? Profudstyr. Det kan jeg se. Fiskevest. Det giver. Har du noget i den der alle de der lommer, mand? Oh. Eller er det bare overhovedet ikke? Overhovedet ikke. Alle de stærkeste er fiskevest. Så det har jeg også nu. Og så tænker jeg, nu handler det egentlig mest om at komme på tavlen. Så spørgsmålet er, om vi ikke lige skal liste over i Båndsøen. Bare lige, vi kan sagtens gøre det, uden at nogen ser det. Så er det andet, Lars Bo. Lars Bo, giv den lige til mig. Giv den lige til mig. Så. Hvordan får jeg den op? Det her, ikke? Det bliver så troværdigt. Det tror jeg ikke på. Så er det jo ikke rent. Og hvor mange har du så fanget i munden? Ja,